Og omrindeligt sad der en masse kvinder og proppede nogle stikpropper ind i et opstigningsbord. De sad i batterier på alle ledere kanter her, og der var huller op igennem loftet hele vejen op igennem den her 4-etages bygning. Når jeg nu kommer her i dag, efter ombygningen, så oplever jeg et moderne kontormiljø med synlig ventilation. Og her har man søgt at bevare så meget af bygningens oprindelige karakter, så man har altså stadigvæk essensen af, at det her er en gammel bygning, men har opnået en moderne karakter.